Jeg hedder Anja Skov, og jeg er uddannet biolog. Sådan egentlig helt officielt er jeg zoolog, men det kommer så ikke så meget. Jamen, det er meget forskelligt. Det kommer sådan lidt an på, hvilket speciale man har lavet. Og specialet kan jo så være, som der er mange herude i marinbiologi, sådan som man ligesom har skrevet den sidste del af sin uddannelse, der har man ligesom specialiseret sig i et eller andet marin, det vil sige en eller anden form for fisk, højst sandsynligt, eller alger, eller et eller andet, der har med havet at gøre. Generelt så arbejder jeg fra 8 til halv 4. Det er sådan vores arbejdstid hernede, men så har man sådan noget, der hedder vagtordninger, sådan så hvis der sker et eller andet, så er man med i vagten. Og så har man i princippet 24 timers arbejde. Jeg startede med, at jeg gerne ville være dykker. Og så tænkte jeg, at man kunne ikke dykke fra 8 til 4 hver dag. Og så ville jeg være undervandsfotograf, for det var helt vildt sejt. Og så tænkte jeg, at nej, okay, men måske ville det også være rart at vide, hvad det var for nogle dyr, man så, så og få to billeder af. Og så blev det til biolog. Og så gik der ikke særlig lang tid, så synes jeg helt klart, at hajer var det mest spændende. Et speciale i såkaldt zoologi, og det betyder, at jeg grunden til, at jeg tog så lang tid med mit speciale, det var sådan, eller med min uddannelse, det var sådan set fordi, at jeg tog til Bahamas for at skrive om hajer, eller for at lave noget forskning i hajer. Og det projekt, det gik så i vasken, og så kom jeg hjem igen og skulle starte forfra, og der var der så ikke lige noget. Der er ikke så mange, der laver noget med hajer her hjemme i Danmark, så det blev ligesom noget andet, og så endte det med at blive med edderkopper i stedet for. Så mit speciale er sådan set kannibalisme i jagtedderkopper. Der er altid en eller anden variation, fordi du har med dyr at gøre. Så det vil sige, at det er ikke 100% det samme. Det er ikke sådan, at hver dag der skal du snitte 12 sild, og så skal du filetere 8 fladfisk, og så skal du fodre den fisk, og den fisk, og den fisk, og det er altid det samme. Og sådan er det ikke, for selvfølgelig er grundreglen den samme, men nu har jeg været herude i 12 år, næsten. 11 år, 8 måneder eller sådan noget. Og jeg synes stadigvæk ikke, at det er kedeligt at gå på arbejde. Altså. Så skal man gå i gymnasium først i 3 år, eller 2 år, hvis man tager HF. Og så skal man gå 5 år på universitetet. Altså, det er selvfølgelig altid... Hvis du skal læse biologi i Danmark, så er det vigtigt at være god til engelsk, faktisk. Fordi alle bøgerne er på engelsk. Fordi det kan simpelthen... Danmark, altså, generelt, hvis du skal læse på universitetet, og du ikke ligefrem læser dansk, eller dansk lovgivning, eller sådan noget, jamen så er det mest faktisk på engelsk, fordi det kan ikke betale sig at oversætte de der bøger til dansk, fordi der er så lille en gruppe, der køber dem. Men det kan man her. Man kan jo næsten blive alt på en jurist. Men ja, fordi at, det er sådan set lige meget på biologi, om du har almindelig gymnasie, eller om du har HTX, eller HF, eller hvad man har, det kan man jo alt sammen blive på en jurist. Undskyld, hej bloggen. Men der er ingen strømpe rør. I dag går vi hurtigt i gang med en intro. Så mister vi det hele. Diu, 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 diu